Så begynder vi. Klar, Lummer? Jeg er ret klar. Så kører vi. Åh. Lige på den på. Fuck det, ramme. Jeg skubber den forkert væk. Sådan. Skal den bare ind over? Er du klar? Er du der? For pokker. Ja, sådan. 1-0. Så hvor scorer du hen? Det gør du lige der. Det er så sjovt nogle gange. Jeg tror faktisk, han scorer den ind. Ja, det tror jeg også. Men det er så sjovt nogle gange at se, hvor man scorer henne fra. For nogle gange så går der lang tid, hvor det bare er modstanderen, der rører bolden. Og så triller den bare ind på en eller anden uforklarlig måde. Ja. Upti. For pokker der. Så man. Ups. Det er 3 mod 3, ikke? Det er 3 mod 3, jo. Sådan. Mål! Woohoo! Og det er allerede der, jeg scorer. Ja, det er noget lidt andet end FIFA. Nej, det må man sige. Shit, hvordan... Den flyver der langt, den der. Og blev den af? Der var den. For pokker. Hvis han ikke lige var kommet der. Prøv at se, hvor ramt. Skæmmer jeg er, mand. Og den kommer bare der. Markus. Jeg bliver mål. Vi kører ham ned. Ups. God læg. Shit, den røg ind over. Sådan, væk med den. Så. Det havde de ikke regnet med. Og bolden, der var den. Sådan. Sådan. Godt. Væk med den. Ja, sådan. 2 mål. 1 mere, så er du skudt hat-trick. Jeg lå også bare klar. Nå, jeg bliver lige ved målet så. Jeg skruer allerede. Ja, sådan. Klasse af mål. De bliver alle sammen tilbage. Der er ingen af dem, der begynder at køre. Hvad laver de? Det er fordi, jeg tror, det er fordi, de tænker, at de andre kører, ikke? Og så bliver de tilbage. Ja. Og nu så det ikke at tage chancen igen. Hvad er det der? Jeg skulle bare røre. Så er der sidst. For pokker. Dem der hop. Kommer ind over. Der er jeg næsten. Shit. Så skal vi tilbage. Jeg har ikke noget boost. Jeg har kun lidt. For pokker. Ja, man skal altså lige passe på det der boost der.
Du har en score på 550, og nærmest ned efter dig. Det er mig på 150. 4 skud, 3 mål. Ja, sådan. Hvad nu? Jeg var tæt på. Hallo, du har lavet hat-trick. Nu er det da min tur til at score lidt. Okay. Du har lavet hat-trick. Og jeg får en assist på den. Ja, du får assist på den, så det er fint. Der var den væk. For pokker. Nej. Væk med dig. Nej, så kom Markus bare fra. Ja, men han er den bedste af dem. Ja, det er helt sikkert. Han ligger også og lurer. Ja. Og så kommer han lige der. Jeg er på mål. Hvad sker der? Det ved jeg ikke, men det så sjovt ud. Sådan. Jeg skulle ikke have taget den. Shit. Boost. Væk med den. Sådan. Ej, fuck. Han må... godt. Så. Efter bolden. Okay, han kan ikke lide mig. Sådan. De kan ikke lide mig. Undskyld. Sådan der. Det er lige meget. Og det. Vi har vundet. Yes, sådan. Super victorious. Og ny fælge. Jeg fik en ny antenne. Jeg ved ikke, bliver vi på samme hold, hvis vi bare siger ready? Ja, det mener jeg. Bare sige road rematch. Jeg tror de vil spille en omkamp. Det tror jeg ikke, men... Nå, så får vi se, hvad der sker. Men vi bliver, fordi vi er jo linket op som vinder. Det var det. Eller party, ikke? Yes. Hey, vi er sammen med Markus nu. Det skal sgu nok blive sjovt, så. Nej, du har også en fest på. Ja, det skal fest. Det skal man. Jeg render rundt med en top. Fest. Lige præcis. Jeg render rundt med en tophat, og så lige snart festen kommer sådan, så skifter vi. Men jeg har også lige fået en vikinghjelm, så jeg er sådan lidt... Ja, den har jeg også. Jeg bliver lige lidt tilbage og se, hvad der sker. Så skal du være der? Ja, sådan. Woohoo! Yes. Okay. Du, den bliver mast ind. Alle mål tæller. Ja, selvfølgelig. Mål er mål, og inden for 10 sekunder, så er det meget godt gået. Så kan jeg lægge den op igen. Gør man ikke? For pokker der. Ja, de skubber. Må man godt skubbe? Ja, må man heller. Sådan. Ja. Det var et godt forsøg at få mig over til bolden ved at skubbe til mig. Okay.
kasse. Det gider jeg ikke engang at røre ved. Sådan. Jeg har 0 point indtil videre, det er ikke godt det her. Nå. Åh shit. Det er godt. Ja, han blev nede. Ups. Det var godt, der var nogen, der skubbede til mig, så redde jeg bolden, og så var der en, der scorede. Der redder jeg den først. Der, så bliver jeg skubbet til og redder den, den der, og så rører den ind. Markus. Snitter den ind. Jeg blev på mål. Det er jo en... Jeg tror godt, jeg kan nå det. Ja, jeg fik first touch. Så... Det er ikke med dig. Og så... Kom så! Ja, godt, mig. Den fik han lov til. Ja. Ellers stod jeg også bare klar. Ja. Og der er allerede en, der har forladt kampen. Ja. Så Fury ind. Jeg hedder Fury. Der er på mål. Jeg synes, det er skide irriterende med de der AI's, fordi jeg har været foran i en kamp. Foran 5-1 eller sådan et eller andet. Så forlader alle... Jeg var også ved at vente den her sidst nu. Ja, hvor vi to spillede. Ja. Det er så irriterende, de er simpelthen for gode. Nej, jeg rammer den ikke. Ej. Kom igen. Okay, hvad skete der lige der? Det var det. Det var dommer. Det er dumt for ham, jo, fordi jeg kom ned til min eget felt. Ej, hvis jeg scorede på den, der så havde jeg grint. Jo. Ja, sådan. Lå lige og lurede igen. Yep. Hvor rammer du? Du rammer den der? Okay. Og så rammer du ham. Det tager jeg med, den der. Ja. For helvede, nu er der 2. Jeg er på mål. Ja. Men der er 2 nu. Du skal lige til at passe på nu. Wow. Jeg fik rørt den. Nej, vi ikke med den. Tak. Så. Efter den. For pokker. Den går ikke. Gør den ikke. Undskyld. Ups. Nej. Hvordan kan jeg miste den? For pokker. Pas på målet. Så. Undskyld. Undskyld. Det ligger til mig. Så for en dag. Ja, han rammer den lige. Ups. For meget kraft. Ned ad væggen igen. Ja, sådan. Du har ikke lavet noget nu. Ikke en skid. Og en save. Nå ja, der. Ja, jeg har en save. Det er så det. Jeg har lavet et skud. Ej, før lavede du også 3 kasser, ikke? Ja, men det gør du jo. Nej, det gør du jo. I den første kamp. Ja, det er rigtigt. Den der laggy kamp. Ja, for filen. Jeg ved ikke lige, hvad der skete der. Yes. Det ligger... Nej! Det skulle have været min mål. Godt det der. Den går ind. Jeg kunne ikke se den. Problemet er, jeg kan ikke finde ud af at spille det der med, hvor man kan se bolden hele tiden. Det kan jeg simpelthen ikke finde ud af. Jeg har prøvet, men det er altså ikke mig. Det er også alle. Bold, der har scoret der. Ja, men... Jeg er på bold. Det er orden.
Bicycle. Jeg går lige lidt tilbage her. Så ind i mål med den. Ja, sådan. 2 gange hat-trick. Jeg prøvede at stille den fra. Men det lykkedes ikke. Han scorede fint selv. Det er tæt på. Du vil bare være sikker på, at den gik ind. Jeg skal over ham, mand. Han er jo 710. Så. Telefonen ringer. Den må lige vente. Ja. For pokker det også, mand. Hvad er klokken? Væk med den. 21.13. Nå, så er derfor telefonen ringer. Nej. Sorry. Skal du sige noget? Jamen, jeg skal jo bare sige noget. Nu må jeg selv. Sådan indover. For pokker også. Der var lige 2 i vejen. Er jeg klar, drenge? Jeg er klar. Bare smid den indover. Og lige du skulle prøve at køre på loftet. Hold op. Sikker. Vi vandt alligevel. Hey! Guldhjul. Ny dæk. Fælge. Yes. Vi er klar igen. Spiller vi mod... Det ved jeg sgu ikke. Jeg ser road replay. Eller rematch. Vi er på samme hold igen. Nej, vi har ikke Markus med os. Nå. For pokker det også, mand. For pælen, for meget fart på. Så, efter den... Og vi har bot med os. Åbenbart. Nej, det er der. Og jeg rammer den ikke. Jeg har den. Den er i hvert fald væk. Prøv ikke. Nå er den. Her rammer han stolpen. Ja, sådan. Nej. Okay, efter den. Ham der Markus der, mand. Jeg troede, vi var venner med ham. Og igen 0 point til mig. Væk med den. Det var Markus. En saksusen for at betale det der. Yes, sådan. Jeg rører den her nu. Der rører den. Og så bliver jeg smadret, og så triller bolden bare dernede af. Og så kan han der ikke finde ud af, yes, han prøver. Går Markus til at lave selvmål. Ja, men så har han scoret 2 mål, er han så glad? Nå, jeg tager bolden. Og så, ja, sådan! Selvmål. Ja.
Altså jeg tænker, det her bliver meget fedt, når man sådan kan sige, okay, indover, jeg laver en etlag til dig, eller sådan et eller andet, ikke? Morgen og sidst. 2 år sidst har du. Hvad siger du? Du var 2 år sidst. Jeg blev morgen. Yes. Lidt nytte har jeg da gjort. Ej, jeg prøvede lige at... Oh shit. For pokker. Yes, bare væk med den så. Yes, jeg er der. Det er ikke... Ej! I råber overlægge. Shit. Fuck, bliver det mål? Ja, det gjorde der. 2-2! Ja. Det rammer jeg forbi. Der stod ind i den anden. Sådan er det. Jeg er på mål. Shit. Indover. Er du der? Ej. Oh shit. Tilbage. Shit. Er du der? Indover. Godt. Shit. Har I noget turbo? Jeg har den. Super. Skal lige have noget turbo. Så. For pokker, så fik de lige loppet over mig. Ja, sådan. God kasse. Vil du lave hat-trick igen? Næsten. Nej, kun en. Eller 2 hedder det. Kun 2 hat-trick. Lurepasser. Det gør ikke noget. Jeg vil ikke sige helt lurepasser, vel, fordi du er den, der har flest point, ikke? Så du må jo lave et eller andet. Jamen, jeg ligger bare lure på, at den ligger frit inden foran kassen, og så slår jeg til den. Så de laver alt arbejde, så kommer jeg bare og slår den ind. Jeg skal lige have noget turbo. Okay, der smadrer jeg. Sådan. Hvem kører du ind i det? Shit. Shit. Shit, de skal ikke have lov til at score. Jeg skal bare trække tiden ud nu. Ja, det er godt. Sådan. Red Rod. Jeg har fået pletter. Har du fået pletter? Skal vi lige ud og lave vores bil? Vil du lige ud og... Ja. Og jeg skal helt klart have slået det. Jeg må øve mig med det der ballcam der. Det er... Ja. Og vi skal komme ind i en kamp. Ja, og vi er bagud. Og vi er bagud. Nej, vi er foran. Vi er foran. Woohoo! Sådan! Lige kommet ind.
Og så scorer vi. Okay, de 3 andre, de er... Det er vist nogen, der kender hinanden. Ah! Sikke nogle flotte snifnuk. Ja, ikke? Jeg er stoppet. Ah! Ah! Overlægger. Ah! Joker. I'm a joker. Oh fuck. Ah, nå okay. Jeg troede lige var vejen mod mål. Yes, sådan. Le Dragon. Ja, sådan. Han har også der fået point endnu. Ja, nej. Sådan. Lad os lige se det igen. Sådan der, han redder den. Drikker den, der rammer, og så rammer du den lige sådan ryger ind. Sådan. Nå, jeg står på mål. Ja, på bold. Gjorde I begge to? Og sådan. Lad os så komme i gang. Boomer. Boomer ind fra kælden af. Up. Sådan. Hvad siger du? Er det en, der... Jeg har lige set en, der hedder Boomer på min venneliste, som lige har gået ind i Rocket League. Og jeg tænker, om det er en fra SDA. Boomer. Jeg er ikke ven. Nej, men han hedder noget andet inde på... Okay. Ups. Det er lige målet. Nå, det var du også. Oh shit. Og bolden. Og den er der. Ah! Øj, hvis han ikke havde stoppet. Var det dig? Nej. Nej, hvis han jeg ikke... tror, der kom en, der lige ville skubbe den ind. Ja, jo. Ja, han var bag ved ham, den orange der, så... Nå, 4-2 stadigvæk. Så der, så kører vi. Det var forkert. Så. Ej, nej. Nej! Fik du den væk? Godt. Ej. Sådan. Godt det der. Så holder jeg mig lige lidt tilbage. Se om den kommer hernede her. Hvad laver I? Det er min skal ind i målet. Sådan der. Den var gået i mål, den der. Det var den nemlig.
Hvad med den der? Ej. Der har været Skrill igen. Det er altså igen AI's. Ikke? Vi slår så mod 2 AI's igen. Det gør vi igen, mand. Hvad sker der? Folk går bare ud af det hele tiden. Pusset. Simpelthen. Tag test med. Jeg er mål. Det var den. Godt det der. Sådan. Jeg kan godt lide, når man sådan lige er bag ved dig, så kommer lige sådan noget sne drystende ned. Åh, den går ind. Ej. Okay, jeg ved ikke lige, hvad jeg havde gang i der. Ah, jo. Ja, ind i mål. Ja. Okay. Shit, 10, 9, 8, 7, 6, vi skal bare holde den væk lidt endnu. Sådan. Endnu en gang. Det var tæt på. Hey, jeg har fået konfetti. Som, ja. Jeg har fået høj hat. Hvad, er det bare tilfældigt, hvad man unlocker? Ved du det? Ja. Nå, skal vi prøve igen? Han er også klar lidt Dragon, så det er være, vi kommer på samme hold igen. Nej. Gjorde vi? Han havde en masse dårlige penge. Vi er i gang, eller hvad sker der? Hvad sker der? Nej. Er det bare noget nyt det her, eller hvad? Kan man bare køre rundt sådan og øve sig, eller? Nå, sådan der. Åbenbart. Vi havde hvide biler. Jeg måler. Lidt Dragon, kom han med? Ja. Jeg sender det over. Nå, men det er ham, der kører efter bolden. Ja, mål. Yes. Og det er 3 venner, vi kører imod. Sådan. Ej, det er nu ved med at køre ind i mig. Og bolden. Den der. Den kommer op over hovedet på mig. Shit. Hvordan er det? Han hopper den bare lige over dig. Jeg er på mål. Hvor mindre du bag mig? Nej, det er ikke. God kasse. Yes. Og jeg fik assist på den. Duk. Hvad lavede de her? Det ved jeg ikke, de var ikke klar åbenbart. Nå, skal vi se om vi kan gøre det samme igen til? Ja, jeg er på den. Nej, det kunne vi ikke. Det kunne ellers have været blæret. Shit. Væk med den. Ja, lidt Dragon. Jeg har ikke mere turbo. Det går nok. Sådan. Jeg har ikke lavet nogen point endnu. Du er bagud. Det plejer at være mig, der er... Jeg tager den defensiv. Vi har jo været presset under hele kampen. Jo, bedst når I står og kæmper nede i deres hjørne, jo. Det kommer. Jeg kan ikke gøre noget som helst, jeg bliver skubbet konstant der.
Ah! De flyver bare ind i målet, alt andet end bolden ryger derind. Ah, undskyld. Hvad laver du? Jeg var så tæt på at skyde væk, altså. Jamen, det er som om, du drejede ind mod mig i stedet for. Sådan. Kan I høre mig? Ja, vi kan godt høre dig. Okay. Hvorfor skulle vi ikke kunne høre dig? Fordi min computer lige drillet med headset og sådan noget. Nå. Vi kan godt høre dig. Ikke med dig. Hvorfor? Bolden ligger stille, hvad sker der? Ja, men jeg kunne ikke køre, så jeg må hellere bare stå i vejen, så de ikke bare kan skyde ned. Ja. Sådan jeg tænkte. Sådan, assist. Hat-trick. Vi er flinke ved ham der Dragon der. Jeg er 20 point. Jeg blev jo nødt til at stå foran den, hvis der nu skulle komme en, ikke? Jo. Jeg kunne skyde den lige af. Men du må godt lege lidt mindre, tror jeg. Jeg skal nok stå på mål. Okay, her er vi frem med banen ham. Ah, shit. Oh shit. Der er ikke så meget, man kan gøre, hvis den skruer ind. Har du styr på den? Så, afsted med den. Ah. Nej, shit. Ah, der var ikke så meget, vi kunne gøre der. Ja, jeg prøvede. 2 minutter igen. Det skal sgu lykkes, det her. Jeg får. Hvad laver de? Ah, shit, så hænger en ramme. Han kunne ikke lide mig. Indover! Bum, bum. Ja, ej! Hvor kommer han fra? Ja, bagfra. Tak. Nej! Fuck. Jeg skal lige have noget turbo. Så. Godt. Bare væk med den. Ej, jeg troede jeg fik noget turbo før, det var jeg ikke. Skal have noget turbo. Sådan ind over. Jeg fik en save. Er du klar indover? Ja, jeg kommer. Ej. Pas på. Ah, shit. Godt det der. Jeg er der. Ja, sådan, mand. Jeg fik assist på den igen. Se. Der, indover. Der er et eller andet skid. 12 sekunder. De kan nå det. Vi har scoret mål på 1 sekund før jo, så... Ti, 9... Ah, shit. Ja, sådan. Så. Optag. Sådan. Nå, jeg tror, jeg vil sige tak for i aften. Ja, det vil jeg også. Jeg skal på arbejde i morgen. Så. Godt. Jamen, det var hyggeligt. Det var sgu hyggeligt. Så, vi snakkes ved. Vi snakkes. Hej.